Jeg hedder Marianne Gårdsø, og jeg er leder på plejehjemmet Dragmanshave i Aalborg. Det har jeg været i 13 år. Og vi har lige i løbet af det sidste år gennemgået kurset med trivsel og livsglæde. Og jeg vil sige, at kurset har været en øjenåbner for os. Vi har kunnet læne os tilbage og tage imod og fået en masse lærdom. Mest om os selv, men også om vores kolleger og om samværet og den måde, vi agerer på sammen. Vi har haft trivsel og arbejdsglæde her i foråret, og det har været fantastisk godt forløb for vores medarbejdere. Vi er kommet hinanden meget tættere på, og vi har fundet ud af, hvorfor vi er så forskellige, som vi er. The winner is, tror jeg det hedder i den her sammenhæng, det er plejehjemsleder Marianne Gårdsø. Må vi få vinderen herover? Værsgo. Ja, jeg vil gerne have lov til at sige tak til jer alle sammen. Det er en stor ære, men det er også med ydmyghed, man står her. Jeg kan varmt anbefale kurset, fordi de mange år, jeg har været leder, så er det nok det første kursus, jeg har oplevet, som har givet både til lederen og til medarbejderne.